Vi er en garageimportør, som har specialiseret os i import af vine fra Spanien og Sydafrika. Og det har vi gjort, fordi vi synes, at man her får mest værdi for pengene. Vores motto, det er små producenter, store vine, og det er fordi vores erfaring er, at det er hos de små familiehuse, frem for de store industrihuse, at man får den bedste vin. Vi driver Value Wine ud fra kærlighed til vin, og efter at have smagt vin fra det meste af verden, har vi fundet ud af, at vinene fra Spanien og Sydafrika er dem, vi selv sætter mest pris på. Og den specialisering betyder, at vi har fingeren på pulsen i de 2 vinlande og kan rejse ud og bringe de bedste vine hjem til Danmark. Jamen, vi er altid glade, når folk kommer ned og besøger os på vores vinlager, så vi kan få en god vinsnak. Og for nogen betyder det, at en flaske vin til 80 kroner er den rigtige, og for andre betyder det, at en flaske vin til 300 kroner.